Vi har arbejdet med energiforbrug i Kolding Kommune siden 90'erne, så det er jo egentlig ikke noget nyt for os at arbejde på den måde, vi gør. Jeg hedder Pernille Bækter Brody. Vores team sidder oppe i intern byg i by- og fællesforvaltningen, og vi sidder 3 medarbejdere, som udelukkende beskæftiger sig med energibesparelser og reducerer energiforbrug. Det er en energihandleplan, som blev forankret politisk i 1998. Kolding Kommune har nogle ret stramme CO2-krav, som vi skal opnå i 2050. Og EU har også de ved at implementere de her nye krav til energimærker og også CO2-besparelser, og der taler energihandleplanen lige ind i den samme dagsorden. Altså lige nu sidder vi i socialforvaltningen, og her har der været enormt mange tiltag lavet under tiden. Det er en gammel bygning med en rigtig flot facade, og der er blevet udskiftet vinduer, hvor man har tænkt den gamle arkitektur ind i den måde, man har udskiftet vinduerne på, så de på den måde kunne løfte energiniveauet og stadigvæk er en flot gammel bygning. Der er blevet efterisoleret, vi har udskiftet al belysningen til LED på en bæredygtig måde, hvor vi har kunnet genbruge rigtig meget i forvejen. Vi har jo i høj grad også arbejdet med brugerinddragelse, adfærdskampagner og infomateriale til skoler og børnehaver. Fordi det hjælper jo heller ikke, at man får skiftet vinduer, hvis der bare bliver åbnet op, og skiftet belysningen, hvis det bare er tændt hele tiden. Og så er medarbejderne, de har implementeret bæredygtigt arbejdsliv, tror jeg, de kaldte det. Hvor blandt andet man også skal huske at slukke lyset og være opmærksom på de her små ting i hverdagen i deres arbejdsliv og få det skrevet ned. Deres kantinekøkken er der blevet arbejdet med energibesparelser, hvor der er blevet målt på eltavlen på deres ovne og deres frost og køl og ventilation. Hvordan det bliver brugt, hvornår bliver det brugt, hvordan kan man optimere på det. Og så er der blevet lavet en rapport, som medarbejderne i kantinen, jamen de kunne tage og simpelthen bare gå ind og sige, interessant, hvordan kan vi optimere vores måde at arbejde på. Og så har de sparet 19% af de tiltag, så den måde, de handler på, betyder mere end mange af de administrative medarbejdere. Så de har været virkelig et eksemplar på, hvordan du kan tage data og så omsætte til adfærdsændringer. Virkeligheden ikke er ligesom et Excel-ark. Og at der er så mange ting, der spiller ind. Så det er igen helheder, tænk helheder hele tiden. Få informeret på tværs, og sådan nogle ting betyder rigtig meget. Det gør det.